Ja. Men vi er i Nyborg. Det er en typisk lille provinsby. Nok ikke så meget præg af, det er en havneby. Ja. Om sommeren selvfølgelig, men ellers i vinterperioden lige så dø som andre byer. Hvad synes du egentlig om Nyborg? Det er jo en meget god by at bo i. Særligt der findes sådan, når man går i byen og sådan noget, så kan man nemt få nogen på hårdt, som vi siger. Det er vist de færreste bilister, som når de drøner forbi på motorvejen her udenom Nyborg, og for den sags skyld også de togrejsende, der tænker over, at Nyborg med sine 18.000 indbyggere er en af vores ældste købstæder med en historie, som går mere end 700 år tilbage. Ja, i middelalderen var Nyborg landets hovedstad, og fra 12 til 1400-tallet havde rigsdagen sæde her i Fjordbyen. I dag kender vi Nyborg som et vigtigt trafikknudepunkt. Her er en stor fødevareindustri, og så er det jo her, det omdiskuterede kommunekemi har fået sin placering. Men hvad har Nyborg ellers at byde på? Ja, Nyborg har jo så mange ting at byde på, at det er svært i få ord at sige noget om det. Men hvis man tager sangbogen og kigger på, der er et yndigt land, så kan man næsten tro, at den er skrevet om Nyborg og Østfyn. Vi har stort set det hele her. Du var selv inde på, at vi havde en meget gammel historie, og når vi står her på det gamle torv og kigger på slottet, så kan man jo kun sige, at det er rigtigt. Slottet blev påbegyndt i 1170, og vi har vel her et af Danmarks fornemmeste og ældste beboelseshuse, i det palatiet er jo en perle blandt bygninger i Danmark. Nu ligger, hvis vi tager en passer og tegner en cirkel rundt om Danmark, så ligger Nyborg jo faktisk i hjertet af landet som sådan. Har det nogen betydning? Ja, det er det da, og vi er da meget glade for, at vi har en så central placering. Når vi taler historie, så kan vi jo gå tilbage og sige, at Erik Lipping, som underskrev sin store håndfæstning på slottet i 1282, i denne håndfæstning blandt andet nedfældede, at Nyborg var det sted, hvor man skulle afholde det parlament, der kaldes hof, og det skyldes, at Nyborg ligger midt i riget og er nemt at komme til med skib. Jeg tror, vi skal have lidt musik. Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Det er jo ikke for svært, for vi har jo på Fyn en komponist, som har verdensry, Carl Nielsen. Og hvis jeg skal vende min turisthat frem efter, så kan det jo kun være Fynsk Forår. Så jeg vil gerne bede om lidt fra Fynsk Forår. Den milde dag er lys og lang, og fuld af sol og fuglesang. Ja, hvordan er det egentlig at drive forretning her i Nyborg? Jamen, jeg synes, det er dejlig by at drive forretning i. Selvom vi er en lille kystby, så synes jeg, at vi har mange gode butikker her i byen, og vi er godt dækket ind med alting, både med dagligvarer og lige sådan inden for tekstilbranchen. Der synes jeg ikke, vi behøver at købe uden for byen for at handle nogen ting. Er der et godt opland? Ja, altså som sagt er vi jo en kystby, ikke også? Så det kniber jo selvfølgelig med, at vi får med, at vi ligger tæt på Odense, men vi klager ikke. Vi må jo være på mærkerne og finde ud af at lave nogle ting, så vi virkelig kan holde kunderne i byen og god service og sådan noget. Det hjælper også på det. Ja, der er det jo sådan i mange byer i hvert fald, at man slutter sig sammen i gadeforeninger, ligesom for at skabe nogle aktiviteter. Det har jo selvfølgelig også et kommercielt sigte, at man ligesom får kunderne ind til byen, lokke dem ind. Ikke? Hvordan står det til her i Nyborg med det? Vi har en stor handelsstandsforening, hvor vi så igen har en aktivitetsafdeling, hvor jeg blandt andet er med i, hvor vi selv synes, vi laver en masse gode ting. Om sommeren laver vi havnemarked og to torvemarked, hvor der virkelig er mange mennesker i byen. Nu hører man jo meget om, at de mindre forretninger, de er i nød i dag. Præger det også Nyborg? Jeg tror ikke, det præger så meget i Nyborg. Jeg synes ikke, vi har været præget af lukninger her i byen med nogle små butikker. Jeg tror, hvis vi yder en god service, og vi har en god mærkevare, så tror jeg virkelig, vi kan overleve i Nyborg. Nu handler du jo for eksempel med tekstiler.
Ja, det handler med korsettering og lidt nederdele og bluser. Vi har altså en god omsætning. Vi har ikke været faldende. Det der med, ja, det er jo også noget som dameundertøj, kan man sige, ikke? Korsettering, ikke? Der er moden jo den, at det skal være mere feminin. Går man i feminin tøj her? Ja, altså vi er jo godt nok lidt bagud i Nyborg, men jeg synes altså virkelig, at vi er kommet med nu her, både med det smarte undertøj, og bare vi får det frem i vinduerne, og vi virkelig har nogle lækre ting, så må det jo være op til os selv at prøve på at fortælle kunderne, at det er virkelig sådan, de skal være i dag. Så det går fint. Det går fint. Ja. Du er i hvert fald tilfreds. Ja, det er jeg. Ja, inden vi nu træder videre rundt i byen her i Nyborg, der synes jeg lige, du skulle have lov til at ønske dig en gramofonplade. Hvad kunne du godt tænke dig? Ja, jeg er jo altså Harry Belafonte-fan, så jeg vil gerne høre en med Harry Belafonte. Og helst den der hedder Mathilde. I Nyborg, der slår man mad på, at man er landets levnedsmiddelcenter. Og det er det sikkert noget om. I hvert fald ligger der en hel del virksomheder her i Industrikvarteret, som netop beskæftiger sig med levnedsmiddelprodukter. Vi er kommet ind på en af de virksomheder, det er Nyborg Lynfrost. Her er der i øjeblikket 135 personer ansat. Og når man så er oppe i højsæsonen i sommermåneden, så er der noget med 200 mennesker beskæftiget alene på denne virksomhed. Nyborg Lynfrost, det er jo en servicevirksomhed. Og vi er inde i produktionsafsnittet, hvor man yder en af disse servicefunktioner. Hvad er det, I er i gang med lige netop her nu? Ja, lige nu er vi i gang med at ompakke nogle champignoner, som vi tidligere har vasket og snittet og frosset på vores vandfrysningsanlæg. Og hvad laver du så? Jeg er produktionsforvalter her på virksomheden. Hvad laver sådan en? Han fordeler de forskellige opgaver, der er inden for vores produktion, vores lønarbejde. Men det lønarbejde, I yder her? Vi yder kun lønarbejde. Vi har ingen egen produktion. Det er kun en service lønarbejde over for vores kunder. Ja, nu talte vi lige om champignonen, som I var ved at ompakke. Men på en anden maskine, der kan jeg se, er det bønner, I har der, eller hvad er det for noget? Ja, det er nogle bønner, som bliver importeret fra Canada, som vi så pakker om i nogle store buer, så de er tilpasset vores kunders specielle ønske på grund af hans produktionsmetoder. Nu står der jo en masse maskiner her. Kan du ikke fortælle mig lidt om, hvad er det for noget? Ja, vi har en stor maskine derovre, hvor vi er om sommeren, når vi kører vores jordbærsæson, hvor vi kører ca. 1500 tons jordbær igennem dem. Når vi er færdige med det, så sorterer vi dem i forskellige størrelser, og det bruger vi den store maskine derovre til. De jordbær, hvad laver I med dem så? Dem vasker vi, og vi sorterer dem, og så løsfryser vi dem og pakker dem til industrierne rundt omkring. Og en hel del af den går også til eksport. Nu den maskine, vi står ved her, hvad er det for en? Og det er en transportør, som fører de vaskede champignon og muslinger op til vores bondfryser, hvor de bliver vibreret ind til løsfrysning. Og det er en tunnelfryser, hvor den fryser ved ca. 38 grader og med et bånd på 18 meters længde. Det er jo langt, hva'? Ja, det er fire gange kører den igennem, så det er jo så 72 meter i alt. At de kører varen, og den er cirka 25 minutter om at fryse varen ned til minus 30 grader. De fleste af dem, der er beskæftiget her, de kommer sikkert fra Nyborg. Hvad synes du selv om Nyborg? Jeg synes godt om Nyborg. Det er en dejlig by, som ligger jo ude til Storebælt med skov og strand, og har virkelig skønt, specielt om sommeren jo. Kan man godt få tiden til at gå her? Det kan man sagtens. Der er masser af muligheder for fritidsaktiviteter af enhver art. Har du selv nogen? Jeg har selv nogen, ja. Jeg spiller blandt andet kegler, og dyrker en lille smule badminton indimellem. Okay. Ja, vi skal ud på en af de andre virksomheder. Hvad med et stykke musik? Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Jeg vil gerne høre Woman in Love med Mireille Mathieu. Ja, vidste de, at hver dansker spiser omkring en 5-6 forårsruller per år? Ja. Det giver til sammen på årsbasis noget med en 25-30 millioner forårsruller. Ja. Og en stor del, ja, de kommer her fra Nyborg. Her fra Nyborg, fra Dalon. Ja. Og navnet Dalon, det betyder den store drage. Ja. Ja. Det der med den store drage, hvordan kommer det så ind i billedet? Ja, man må jo, kære barn, skal have et navn, og så valgte vi den store drage. Det
Det er symboliske på kinesisk, ikke? Hvordan fandt du på at lave forårsruller? Ja, det skete ganske tilfældigt. Det er bare, man fik en idé, eller man er selv er sulten, og man vil prøve på at spise noget fra hjemlandet, og så begynder man selv at eksperimentere og lave det. Og så ruller det, ikke? Og så rullede rullerne? Rullede det. Ja, det var 20 år. Det var hele... Ja, 24 år, det var taget. Nu siger du, at du vil gerne spise noget fra hjemlandet. Hvor er du fra? Ja, jeg er fra Kina. Det ved jeg næsten. Jeg er fra Kina, ja. Og det der med forårsruller, det er en gammel kinesisk tradition? Ja, det er tradition. Gammel. Ja, ja. Det spiser man om forår. Det er så en tradition. I forbindelse med kinesiske nytår. Det er i går. I går var kinesiske nytår. Det var i går? Det var i går, ja. Hvordan fejrer man det i Nyborg? Ja, det vi fejrer ikke noget her. Nej, vi har ikke den tradition her i Nyborg. Det har vi ikke. Ja, men nu er vi som sagt inde på virksomheden, hvor man producerer forårsrullerne, og her er små 135 mennesker ansat, ikke? Ja, det hele, ja. Virksomheden her har eksisteret i 20 år, men hvordan kom du til Danmark? Åh, om 2 år, så er det 50 år siden, jeg kom til Danmark, så det er en lang historie. Ja, hvad lukkede da? Men for at gøre det kort, så kommer jeg til Danmark for at studere landbrug og andelsbevægelser og meget andet. Så jeg beskæftiger mig med pyramider. Det passer nogenlunde til, hvad jeg studerede dengang om livet. Men nu har I jo ligget i København før. Hvorfor valgte I Nyborg? Åh, Nyborg er så dejlig og fredelig. Det ligger faktisk i midten af Danmark. Så vi kan meget hurtigt til England og til Tyskland, og vi kan også meget hurtigt sende varer til København og andre steder. Det ligger meget centralt. Produktionen skal videre, og det skal du også. Hvad med et stykke musik? Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Ja, lad mig høre det her Ambition Freedom. Hvorfor det? Ja, Nicola, fordi jeg så hende både i det tyske og i Grand Prix, begge steder. Og jeg synes, at hun er så naturlig og så dejlig. Ja, man kan ikke beskrive det. Vi hører Nicole her med en Ambition Freedom. Ja, så. Ja, et væsentligt aktiv her i Nyborg, det er firmasporten. Hvor mange er der egentlig, der dyrker det her? Der er cirka 1600, fordelt på 56 klubber. Og det udgør 450 under 21 år. Det var ikke så lidt, hva'? Nej, det er temmelig mange. Hvad er det, der gør, at netop firmasporten har fået sådan en udbredelse? Ja, det er vel en væsentlig grund til, at de vil ud og dyrke. Det er stadig behov for fritidsinteresse på grund af måske hårdt arbejdspres, hvor man gerne vil ud og slappe af efter fyraften. Men hvad er så det væsentligste aktiv inden for sporten? Er det badminton eller er det fodbold? Ja, fodbold er jo vores største aktiv, men badminton ville sikkert blive den største aktiv, hvis man kunne skaffe timer nok i hallerne. Men halvproblemet er jo, et problem i Nyborg, selvom jeg selv synes, at vi er ved at være dækket ind, så må man jo så bare erkende, at man kan ikke skaffe timer nok. Hvad er baggrunden for, at netop badminton har fået den styrke, som den har? Ja, badminton, det er jo en idrætsgren, hvor man kan finde sin egen passende modstander til bare at komme ud og hygge sig lidt og træne lidt om aftenen. Og der er man sikker på, at man ikke deciderer at løbe ind i en modstander, som man på forhånd ved, der har du ikke noget at gøre. Og det er jo ikke formålet med, for eksempel i firmasporten. Firmasporten, det er jo et formål, man har at komme ud og dyrke firmasport under lidt mere hyggelige forhold end konkurrencesport. Ja, nu kigger vi ud over fodboldbanerne her. Hvor mange baner har I her i Nyborg? Ja, der er 6 brugbare 11-mandsbaner, plus firmasporten har et område, plus der er en opvisningsbane, der er atletikbaner, håndboldbaner og træningsbaner, som ikke bliver brugt til kamp, men som decideret bliver brugt her i vinter, hvad du kan se derude, bliver vældig kørt op, og de er hårdt belastet her i vinter. Ja, de ligner lidt af en pløjemark.
Ja, det kan ikke undgås, når der er så mange hold, der skal ud og spille på den. Og de har kun de to baner her i vinter, de andre er lukket. Dem værner I om? Ja. Ja, det er jo sikkert også dyrt at holde ved lige sådan noget, ikke? Jo, vi må jo også tænke på, at alle de baner, vi har her, det er kommunale baner, som sådan set bliver stillet gratis til rådighed. Og det kan man jo ikke sige andet, så må vi også prøve selv at gøre en indsats. Og så må vi klemme os lidt sammen her, indtil foråret kommer, hvor vi kan komme ud på de andre baner også. Du talte om indsatsen. Nu skal du gøre en indsats her. Vi skal have en grammofonplade. Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Spanish Eyes med Al Martino. Ja, hvad sidder I to og laver her? Vi er bare herinde og kigge lidt. Sådan. Her på strøget? Ja. I Nyborg? Ja. Hvorfor det? Vi skal have tiden til at gå, men nu vi har vinterferie nu. Så. Keder I jer? Nej, det er den første dag nu, så. Men der sker jo ikke så meget her. Hvad synes du? Jo, altså, jeg synes at Nyborg by, den er for lille. Fordi der sker ikke rigtig noget her. Altså, det samme som Helle. Så vi må finde sammen med vennerne ud rundt omkring. Jamen, I har jo mulighed for at dyrke sport og sådan noget. Jeg så herude ved motorvejen, der ligger jo stadion, idrætspark og sådan noget, ikke? Ja, det er rigtigt nok. Det er der sikkert mange, der benytter, men jeg går ikke så meget op i sport selv, så det er ikke, fordi det er så galt. Jamen, hvad laver du så? Ja, jeg går på handelsskolen, så der er nok med lektier og sådan. Men hvad så fritiden? Ja, jeg strikker meget og sådan. Ellers så, altså, så har man venner, og så er man ude at besøge nogen og sådan. Hvis I ligesom skulle give en vurdering af byen, hvordan fungerer den så? Jo, den fungerer da sådan set meget godt, fordi vi har jo det, vi har brug for. Altså, som du siger, der er sportsklubber, og vi har diskoteker og sådan. Men altså, jeg synes bare på en måde, den er for lille. Men den fungerer da sikkert meget godt, efter byens størrelse. Men hvad forestiller du dig under en større by? Altså, det er bare ligesom, når jeg kommer til Odense. Altså, ligesom mig og min veninde nu her, vi er oppe og går i byen, når vi kommer derud. Der er meget mere at kigge på, mange flere forretninger og sådan, mange flere mennesker. Hvad med lidt musik? Hvad kunne I godt tænke jer at høre? Så skal det være Fleetwood Mac ved Wish You Were Here. Ja, Dag, hvor er du på vej hen? Jeg er på vej til Aalborg. Og så har der gået pause her i Nyborg? Ja, så har der pause her i Nyborg. Hvad synes du om den by? Det er en fin by. Synes jeg i hvert fald. Hvad er det gode ved den? Ja, det er sådan, menneskerne, de er flinke og høflige. Og der, altså, det er gode mennesker, som man siger. Det er ikke som at komme på Sjælland, og den var, og så er det mere sådan snopper og sådan. Er der forskel ja. På Øst-Danmark og så Vest-Danmark? Ja, der er meget forskel. Ja, det må du vide noget om. Ja, nu har jeg gået på landvej i 20 år, du ved, så det ved jeg sgu alt om. Men hvorfor har du gjort pause her i Nyborg? Jo, for det er. Det kan jeg godt fortælle dig. Det er fordi, jeg er ude og lave forskellinger, forstår du. På vejen mod Odense. Jeg skal mod Odense den vej ud af igennem, du ved. Så gør jeg ophold her. Jeg har lige til billetten over til fra Korsør, altså til Nyborg her. Hvad er det for nogle skillinger, du skal lave? Ja, det er sådan til lidt mad og en enkelt drinks en gang imellem og sådan noget, hvis det kan lade sig gøre. Så. Hvordan gør du det? Ja, det gør jeg. Så siger jeg ved at være undskyld i lejligheden, Marker. Jeg er egentlig rejsen fra hans ven på landvejen. Ja. De kunne ikke støtte mig på hånden og tænke dit brød eller en kop kaffe. Er folk så flink til at hjælpe dig? Ja, faktisk. I år. Men når Sjællandssiden, den er ikke god. Jeg gik på i Korsør her i går. Jeg laver 3 kroner for en hel ære, du ved. Ja, det var ikke meget. Nej. Men herovre, der er de meget, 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 meget flinke. Ja, de er de helt igennem, hele vejen igennem. Helt op til Skagen, du ved. Men er det ikke en lidt underlig form med sådan at gå og tække? Jo, det er det godt nok. Det er, nu er jeg en gammel svømmer, jeg har sejlet mange år, du ved. Og jeg røg ned med flagene med kone og børn. Jeg har haft mit på det tværk i sin tid, du ved. Men så røg jeg bare ned med flaget, du ved, og så var den brændt ud af verden. Jo, så tager jeg neglen ud. Du kunne jo få hjælp af det offentlige, ikke? Nej, overhovedet ikke.
for aldrig en krone nogen steder. Gør du ikke det? Overhovedet slet ikke. Det kan jeg godt. Hvorfor vil de ikke hjælpe dig? Jo, det vil de godt nok, men så skal jeg have en fast bopæl, så skal jeg på et bistandskontor, og så skal jeg bo et sted, du vil. Og så skal jeg bare bo der, og så kan jeg få fast. Og du vil hellere ude og opleve Danmark? Jeg vil hellere ude og opleve Danmark. Ja, lige til slut. Hvad med en gramofonplade? Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Ja, det vil jeg sørge med. Jeg hører aldrig nogen gramofonplader, jo. Men du kan godt lide musik, ikke? Jo, det kan jeg godt. Så vil jeg have den her... Nej, der, jeg hører den jo aldrig, jo. Jeg hører den jo aldrig. Nej, men det kan du komme til, jo. Ja, det er jo ikke sikkert, jo. Hvad vil du gerne høre? Jamen, det tror jeg ikke, vi kan diskutere over gramofonplader, for jeg hører den jo aldrig, jo. Jamen, du kan ønske dig et stykke musik. Jo, men hvor skal jeg høre den hen, og jeg kan ikke... Så kan de andre høre, hvad du godt kan lide. Nå ja, det kunne jeg godt lide. Den her, hvad hedder den? Jeg er ikke som de andre. Kender du den? Det kan du tro. På landevejen, der vil jeg vandre. Til den dag, jeg siger farvel. Den finder vi frem til dig. Ja. Kan du have det godt? Jo, tak. Og god fornøjelse på din videre fart. Jo, tak skal du have. Jeg er ikke som de andre, jeg er noget for mig selv, på landevejene vil jeg vandre. Ja, hvad mener du egentlig om Nyborg? Ja, hvad mener jeg om Nyborg? Det er en typisk lille provinsby. Nok ikke så meget præget af, det er en havnby. Om sommeren selvfølgelig, men ellers i vinterperioden lige så død som andre byer. Jamen, hvordan død? Nu her synes til kulturliv, der skal man til Odense. Hvad laver du her i Nyborg? Jeg er sygeplejersk på Nyborg sygehus. Hvordan er det? Det er udmærket, det er præget af, det er et lille sygehus. Men patientplejen er... Nok. Eller er lige så gode som på de store sygehus. Du virker så træt af det hele. Ja, jeg bliver også træt af det hele. Vi har overarbejde, vi har meget travlt. Og man skulle jo også have noget andet end gå på arbejde. Det gør du jo også. Lige i øjeblikket sidder du her på en solklinik, ikke? Jo. Det er udelukkende for os, der er bag det, ikke? Fordi jeg synes, det er mere fantastisk at være brun end... For eksempel bleg. Det er ikke for skønhedens skyld? Nej, det er ikke. Det er nok, fordi man... man føler nok et både fysisk og psykisk velvære ved at være brun. Okay. Du skal have noget sol nu i hvert fald. Så må vi håbe, den stråler godt på dig. Hvad med den musik? Hvad kunne du godt tænke dig at høre? Det skal nok være noget af det nyeste med Cliff Richard. Ja, når man kommer til Nyborg, så kan man ikke undgå at berøre boldspillene, som jo er blevet kendt over det ganske land. Er det noget, hele byen går op i? Ja, de bliver på mere eller mindre berørt af det alle sammen, men jeg vil nærmest sige, at det er mere en Østfyns historie, at vi kører her. For de kommer alle fra, alle talenterne kommer og bolder sig her på scenen, som har lyster i den retning. Ja, for I har jo også fostret nogle navne til den professionelle scene, kan man sige. Ja, der er mange, der har trådt deres barnesko her, som er gået videre på den professionelle scene. Jamen, lad mig bare nævne Jørgen Klint, Betty Gloste, Arne Lundmann og så galt Thomas Eje har siddet og spillet Happy vores orkester. Og vi har da været glade alle sammen for at se, hvordan det er gået dem i deres professionelle karriere. Men når I nu samles så aktivt omkring boldspillene, hænger det så sammen med, at... det gamle Danehof her i Nyborg, at man altid har ligesom forstået og ført sig en smule frem her. Ja, på den del må vi nok sige, at vi har bevaret traditionen som det eneste friluftsteater her i landet, der overlevede krigen. Og samlingspunktet var netop krigen, hvor man havde det i hvert fald at samles om, som man kunne gøre her lokalt, uden at bevæge sig alt for meget omkring. Det var det, der gav grobunden til, at det overlevede her i Nyborg. Det tror jeg helt bestemt på. Men nu spreder I ligesom viften lidt bredere ud. Det er jo sådan, at her på torvet i Nyborg, der har I overtaget en bygning, jo, som oprindeligt hørte til slottet, ikke? Jo, det er den gamle slotsmølle, som vi nu prøver på at lave en mindre teatersal, og også til, at vi kan holde vores prøver.
og vi har vores depoter, og vi har en masse materiale, som skal bruges på volden, og det skal vi opmagasineres der. Og så vil vi gerne ind på at lave noget børneteater. Vi har en børnegruppe, og der arbejder meget intens i øjeblikket, og dem vil vi gerne huse og skabe bedre rammer omkring, og selvfølgelig også bedre rammer omkring vores arbejde her på volden. 32.000 mennesker var inde og se voldspillene sidste år. Nu står vi jo foran en ny sæson. Hvad byder I på i år så? Ja, i år byder vi på den helt store festlige operette, nemlig Flagermusen, som vi venter os meget af, og jeg tror mange fynboer allerede begynder at glæde sig til at skaffe og se Flagermusen her i sommer. Ja, den er der jo masser af musik i. Hvis du så skulle ønske dig noget musik, skal det være derfra? Ja, jeg synes næsten, vi skulle tage overturen for Flagermusen. Det må blive aktuelt i år. Jamen, den finder vi frem til dig så. Tak skal du have. En by i Danmark var tilrettelagt af Jensen Nørgaard.